Ja. Politiet? Ja, det skal jeg godt. 7 minutter. Okay, det var den. Ja, jeg skynder mig. Okay, hej. Kenneth? Ja, det var det. Ja, Henrik. Okay. Kom ind. Tak. Kenneth, du er i dag, fordi din ven Mathias er blevet fundet død. Hva? Vi har fået at vide, at dig og ham havde en fight. Ja, det havde vi da, men altså, jeg har ikke gjort ham noget. Hallo. Hvad er det, du går til skole? Jeg var hjemme. Er det, du kan bekræfte? Nej, jeg var alene hjemme. Hvad er galt med dig? Jeg er bare træt. Du er hjem, så ringer vi til dig senere. Okay, det er ondt. Afsted! Ja. Ja. Nu? Underbygning? Jamen det forstår jeg ikke. Hvilke beviser har jeg fundet? Hvem er de mistænkte? Kommer du herud? Okay, 2 minutter, det er i orden. Vi ses.